Yes, min video uploader. Lidt pudset mit kamera her. Tænk på at spise sådan en bolle der, men lad os lige strege lige vågen, jo. Så lad os lige, så kan der bare en frokost. Lad os bare, klokken er jo 20:11. Så lige nu, Star Trek en tid. Skal jeg rent sengtøj på, jeg kan få en ting på nærmest 2 måneder, så. Så. Så var jeg for sent igen, jo. Så nu går jeg sove lidt tidligere i dag. Særligt spændende at stå op og så Star Trek. Så du må bare lige gøre det. Du skal bare have en masse dage til at gå. Og så om 14 dage kommer min YouTube-penge. Så jeg kan godt finde på vejen at lave, når bare til Star Trek 14 dage. For jeg ikke sådan rigtig producerer jeg ikke rigtig noget ud af. Jeg har jo lige lavet 600 videoer på dansk Train Simulator, så jeg kan ikke nå at lige bruge et par dage på det her. Så lad os bare se Star Trek, og så lufte godt ud. Så, men jeg så halvdelen igen nu, fordi jeg er på episode 14. Så er min morgenvideo klar. Lad os lige putte den. Men selvfølgelig kan også bare lade mig spise den der bolle nu. Så jeg kan faktisk godt spise et andet. Så lad os gøre det alligevel så. Vi kan også bare, lave det her til en frokostvideo. Lad os lave en ny, men det kan jeg lige gøre. Lad os lige kigge lidt på det her, og så spise.